Jeg er i hvert fald en drømmer og drømmer stort, og det tror jeg er vigtigt, også for at se ud og have den motivation i at forestille sig de ting, man gerne vil opnå. Jeg lærer jo mine børn, at 80% af livet, når de bliver voksne, det er kedeligt, og det er normale pligter, og sådan vil det jo være. Og så er det jo at finde ud af, hvordan får jeg fyldt de sidste 20% op. Hvad bliver det med? Bliver det så med nogle af drømmene? Og det synes jeg jo, man skal gå efter. Men man skal også have en realistisk tilgang til det, og man kan ikke kun jagte drømme. Der skal også en økonomi til for at opfylde nogle af drømmene og så videre. Ikke? Så hvis vi kan tillade os at sige, det er meget leverpostejagtigt, hvor at man er nødt til at gøre basis ting for at opnå de ting, som man gerne vil. Det kan være rejse eller andre ting. Ikke? Så på den måde, så tror jeg, det handler meget om også at være realistisk og gå efter de drømme, der er realistiske. Og så skal man selvfølgelig også tænke stort.